Sæt dig godt til rette i en behagelig stilling med en naturlig oprejst ryg, afslappede skuldre og hænderne hvilende afslappet i skødet foran dig. Du kan vælge at lukke dine øjne eller lade blikket hvile ufokuseret på et punkt på gulvet foran dig. Og begynd nu din meditation med en indstilling af, at der er ikke noget andet du skal lige nu. Der er ikke noget andet sted du skal være. Bare være bevidst, nærværende, til stede med fuld opmærksomhed på din krop lige nu. Og lad nu din opmærksomhed bevæge sig nedad til sædet under dig. Mærk de steder, hvor din krop hviler mod sædet. Og måske kan du mærke, at du for hver udånding synker dybere og dybere ned i sædet. Og lad nu din opmærksomhed bevæge sig nedad, igennem lårene, til knæene, ned i underbenene, og helt ned til dine såler, som hviler mod gulvet. Og mærk kontakten med gulvet. Og lad nu din opmærksomhed bevæge sig videre ud i dine tæer. Hvordan føles dine tæer lige nu? Måske kan du mærke varme eller kulde, sitren eller en summen. Måske kan du slet ikke mærke dine tæer. Uanset hvordan dine tæer føles, så bare observer med en neutral venlighed, uden at dømme. Og når tankerne vandrer, så bare sig til dig selv, at det er helt i orden. Du er menneskelig. Og vend blidt din opmærksomhed tilbage til at mærke dine tæer indefra. Og lad nu opmærksomheden sprede sig til resten af foden. Dine fodrygge. Fodsåler. Og dine hæle. Og forsøg nu, om du kan mærke hele foden på én gang. På begge fødder samtidigt. Med en nysgerrighed. Som var det første gang du mærkede dine fødder.
Og giv nu slip på følelsen i fødderne, og flyt din opmærksomhed op til dit åndedræt. Og find det punkt, hvor du mærker dit åndedræt allermest. Og når tanker dukker op, eller anatomiske billeder, så bare registrer dem. Og vend blidt din opmærksomhed tilbage til at mærke dit åndedræt. Og vend nu igen din opmærksomhed ned til sædet under dig. Kontakten med stolen. Og begynd nu at lytte til lydene omkring dig. Duftene i rummet. Og forbered dig på at vende ud af meditationen. Når du er klar, bevæger du let hænder og fødder. Og åbner øjnene.